Goddag derude, Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Jeg befinder mig lige nu i Portugal i hovedstaden Lissabon, hvor jeg lige nu er oppe på et hotel, eller faktisk oppe på toppen af et hotel, hvor der er en løbebane lige her ved siden af mig. Det får jeg se lige om lidt. Jeg vil tage igennem en rigtig forhåbentlig fed træning her på toppen af det her lækre 5-stjernede hotel. Og jeg er helt vild med det. Det er også derfor, jeg har booket det her, fordi de har de faciliteter, de har. De har en løbebane på toppen, de har fitness på toppen, de har det hele. Der er både udendørsareal, men der er også indendørs. Så vi skal have gang i stængerne, vi skal løbe, vi skal en masse forskellige ting. Så jeg har glædet mig og set virkelig meget frem til at komme her i dag og lave den her video. Så jeg håber virkelig, I nyder den. Det kommer til at foregå over 2 dage, så det vil sige, at jeg filmer træning i dag, så filmer jeg også træning i morgen, og så får vi forhåbentlig en fantastisk video. Hvis I synes, det er fedt, jeg er taget til Portugal, ikke kun for at lave den her video, men så giv gerne videoen en like allerede nu, det vil jeg sætte stor pris på. Så skal jeg nok love, at det giver den max gas, og så jeg ikke kan slå nogle rekorder. Men nu tager vi altså solbrillerne af her, og kasketten den bliver lige på lidt endnu. Og så tager vi nogle handsker på, så skal vi hen og lege med en stang herinde, som er udenfor. Vejret er fantastisk, der er næsten 20 grader i dag her i Portugal, selvom det faktisk er marts måned. Perfekt, lad os komme i gang. Vender lige kasketten om her. Lige her varmen, inden vi går i gang med at lave nogle muscle-ups. Hvis I så ikke ved, hvad muscle-ups er, så er det altså, hvor du løfter dig helt op over baren. Jeg har fundet den her bar. Helt perfekt. Brise han er godt tilfreds, men nu skal vi lige have varme i ryggen. Så vi skal lige op et par gange. Vi løfter os op et par gange. Jeg vil ikke tage alt for mange, man skal ikke bruge alt for mange kræfter til at starte med. Nu har vi lige fået en lille smule varme i ryggen i hvert fald. Så nu tager jeg lige en lille pause, og så skal vi se, om jeg kan slå 6 langsomme muscle-ups. Det fik jeg i hvert fald sidst. Kan jeg få 6 igen i dag, så er jeg også godt tilfreds. Får jeg 7, så er det selvfølgelig fedt. Får jeg 5, så er det også okay. Så er vi ved at være klar til at give den max gas. Jeg tænker, vi tager den i bar mave. Og ja, jeg er ved at blive lidt tynd. Jeg har gang i en fitnessserie, hvor jeg har tabt mig en del kilo, og der er en god grund til det. Hvorfor jeg har tabt mig, det kan I se på et andet tidspunkt. Men jeg kan sige, at der er en god grund til det. Men vi skal lige have pandebånd på også, så nu lægger jeg lige det her over, så tager vi pandebåndet på. Og så skal vi se, om vi kan få en masse muscle-ups. Så er vi klar. Kom så på. Var det vigtigt, mand. Jeg fik 7 styks. Jeg kæmpede til sidst. Jeg vil sige, hvis jeg var gået efter nummer 8, så var jeg aldrig nogensinde kommet op. Men forhåbentlig næste gang jeg træner, så kan det være, at vi kommer op på 8. Jeg slog min rekord med en enkelt. Og det er også det, jeg prøver på hver gang. Se om jeg kan slå den med en enkelt hver eneste gang. Så det var bare første sæt. Nu skal jeg selvfølgelig lege lidt mere med stangen. Men altid det første sæt, det er altid der, jeg prøver at slå rekorderne. For hvis jeg først prøver i anden eller tredje sæt, jamen så har jeg ikke mere energi. Så er der ikke nogen grund til, at jeg rigtig prøver. Så altid det første sæt, når man er varm selvfølgelig, så skal man prøve at se, om man kan slå sin rekord. De sæt, du laver efterfølgende, jamen der prøver du egentlig bare at gøre det så godt du kan, for at få lidt ekstra styrke, som bliver stærkere til næste gang. Jeg kan sige, at min seneste futsalkamp, den gav mig altså lige en vabel her, da jeg røg på tur hen ad gulvet. Men det gjorde sådan en lille smule ondt, at jeg skulle op på baren, men sådan er det. Man må bide det i sig. Nogle gange så gør det ondt, så må man bare bide det i sig, selvom det ikke er helt sjovt. Men 7 styks er godt tilfreds. Så vi rykker ud i solen. Vi kunne lige have lidt sol på kroppen. Der er også en stang her. Det egentlig handler om nu, det er bare at få brugt ryggen så meget som muligt. Jeg får bare lavet en masse pull-ups på forskellige måder, bare for at få gang i vingerne her, så vi er stærkere til næste gang at få det sidste ud af kroppen. Inden vi selvfølgelig skal lave nogle andre ting. Så lad os egentlig bare komme i gang.
Så er vi færdige lige herude, i hvert fald med at løfte os op. Nu skal vi lige ind i fitnesscenteret herover, lige indenfor. Lige træne det sidste med armene, lige få det sidste på plads. Og så skal vi løbe lidt her på løbebanen. Så er jeg kommet ud for igen, og jeg gad ikke lige at træne i bar mave indenfor. Det synes jeg var lidt mærkeligt. Der var nogle ældre mennesker derinde også, og ja, de slap for synet. Men udenfor, der kan man altså godt, når vejret er så godt, så kan man også få lidt sol på kroppen. Men nu skal der løbes lidt. Vi har løbebanen her, og jeg skal have en masse spurt frem og tilbage. Jeg skal have gang i form. Men jeg skal jo ikke bruge handskerne nu. Nu skal jeg jo løbe. Så er der ikke nogen grund til at have handsker på. Så dem tager vi lige af, og så liner vi op. Ej, vi skal også trøje ned igen. Vi skal have lidt sol på den bare overkrop. Nu skal jeg lige have lidt varme. Jeg tror lige, jeg tager en lille banan ind, og så er vi klar. Så fik jeg lidt ekstra energi. Nu varmer jeg lidt op, løber lidt frem og tilbage, og så giver vi den max gas bagefter. Okay? Så ses vi bare. Ja, får vi varme en lille smule. Ja, nu har vi varme. Nu vil vi være der. Jeg får så lidt at vide, at jeg ikke må gå rundt uden trøje på herude. Det ved ikke lige hvorfor. Det kan også være, at han bare sagde det for sjov. Så vi tager trøjen på for ikke at skabe nogle problemer. Så må jeg løbe med trøje på. Nu er jeg også varm. Så lad os da bare få løbet et par ture frem og tilbage. Lad os få gang i kroppen. Dog med trøje, desværre. Nu kan jeg ikke mere. Der er blevet taget en del spurt frem og tilbage. Dejligt. Godt mærke, at jeg lige har trænet overkrop inden. Det tager alligevel også en lille smule på kræfterne, men jeg fik det gjort, selvom det var hårdt. Dejligt at kunne træne her i Portugal. Men det var alt for i dag, kan man sige. Så er det en ny dag i Lissabon. Det er lidt køligere lige nu. Klokken den er 8:30 om morgenen. Forhåbentlig så bliver det varmere lidt senere, men jeg skal hen i stativet her igen. Jeg skal have trænet noget mave i dag, og så skal benene også i gang. Det vil sige, at jeg skal styrketræne benene. Så nu får vi i gang en rigtig, forhåbentlig god træning. Men lad os bare lige få varme maven. Lidt opvarmning for maven her. Bare lige for at få gang i den. Det jeg skal, og det jeg gerne vil, jeg har set nogen på nettet lave det, der hedder en front lever. Det vil sige, der hænger du egentlig bare sådan helt strækt i luften. Og det vil jeg gerne lære. Jeg er ikke i nærheden af at kunne gøre det endnu, men jeg bliver bedre og bedre for hver dag, det går. Så jeg kommer til at træne det på en måde, hvor man ligesom hænger det op, og så bøjer man benene, og så prøver man at strække det mere og mere ud. Så jeg kommer ikke til at lave det i dag, men du kan se, hvordan man forhåbentlig kan lære det med tiden. Så nu skal vi egentlig bare i gang. Så er vi kommet indenfor, vi har en ribbe her, og så har vi sådan et hjul her, som jeg plejer at bruge en lidt mindre version af derhjemme, men jeg har fået at vide den her, jeg skal også kunne gøre det. Så jeg skal lave lidt stående til maven, det har jeg måske set før, hvis jeg har fået med her på kanalen. Og bagefter skal jeg prøve noget andet, på den her, som jeg ikke rigtig kan finde ud af endnu, men jeg vil give det nogle forsøg, og hvad det er, det får jeg se bagefter. Nu skal vi træne med den her, og så er det bare op og ribben, og blive ribbet. Jeg vil sige, at den er lidt speciel den her. Man kan heller ikke komme lige så langt ned, som jeg plejer, fordi den er lidt højere. Men jeg fik det lavet på stykker. Jeg foretrækker nok en, der er lidt mindre. Men nu lægger vi den her væk, og så skal vi hen og lege i ribben. Hvad skal der ske? Det får I se nu. Jeg har altid gerne vil lære det her human flag. Det er, hvor du bare hænger sådan her ud i
luften, altså hvor du bare ligger sådan her i luften. Så det vil jeg træne mig op til, og så forhåbentlig på et eller andet tidspunkt kan jeg lære det. Jeg synes faktisk, det går helt okay. Pointen er selvfølgelig, at man skal have strukket benet, så man skal have strækket ben. Men jeg kan holde mig op, selvom det er rigtig, rigtig hårdt for skulderen. Mange tror, det kun er siden af musklerne, man skal bruge, men det er lige så meget styrken i skulderen og i ryggen. Ja, fordi med den ene hånd, jamen, der trækker du, og med den anden hånd, der skubber du. Så man gør lidt mere sådan her for at holde sig op, så det er rigtig, rigtig hårdt. Men jeg holder mig faktisk op. Nu skal vi bare lære at strække benene, og så kan vi så lave the human flag. Jeg ved ikke, om teknikken den er helt spot on, det kan være, at den bliver bedre med tid. Men jeg er godt tilfreds. Nu skal vi ind og træne et ben. Nu skal vi have gang i benene. Lidt hop, lidt træning. Ja, lad os få gang i benene. Så er vi inde i et andet fitnesslokal, og vi skal træne ben. Vi skal have gang i noget spring, vi skal have gang i maskinerne. Lad os bare komme i gang. Så blev der hoppet lidt med starten her, lidt forskellige ting for at få lidt springstyrke og lidt eksplosive ben. Så gjorde maskinerne lige at få det sidste ud, presset ud, så benene de også har fået en god omgang i dag, og så takker vi af. Så kom vi til vejs ind her for mine to træninger heroppe på taget af det her vildt lækre 5-stjerne hotel i Portugal. Jeg er super tilfreds med, at jeg har booket det her hotel. Det levede op til alle forventningerne. Man kan sige, at det eneste, der var lidt uheldigt i dag, er, at det blæser en lille smule, og vi var lidt tidligt op for at træne for at have det hele for os selv. Så vi kunne ikke lave så meget udenfor. Men vi kom indenfor, vi fik gjort det hele. Mine ben de er rigtig trætte, og jeg kan godt mærke, at jeg har givet max gas her de sidste to dage med træning. Det var hårdt at løbe herude i går, så jeg kan godt mærke, at benene de var en lille smule trætte i dag også. Men vi fik det gjort. Det er sådan set det vigtigste. Jeg kom op i flaget, jeg fik ikke strukket benene, men jeg er faktisk godt tilfreds med det, jeg har leveret i dag og i går, så jeg håber, at i fremtiden, så kan jeg gøre det endnu bedre. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, at jeg kunne lide den her video, og kan lide udsigten her bagved med Portugal by, eller Lissabon by, og vandet i baggrunden. Det er virkelig, virkelig lækkert heroppe fra. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide videoen, og selvfølgelig gerne give den et like. Nu vil vi nyde de sidste dage her i Lissabon. Abonner selvfølgelig også gerne på kanalen for mange flere videoer, for mange flere træningsvideoer. Der er også over på min bagom Brise kanal, der kommer også meget mere træning. Jeg synes en gang imellem, så er det fedt lige at kunne lave et par træningsvideoer til den her kanal også, hvor jeg gør mere ud af det, som jeg har gjort i de to dage, hvor vi har trænet her. Så abonner på kanalen, like videoen, og tilføj selvfølgelig også gerne mig på de sociale medier, der vil jeg sætte virkelig, virkelig stor pris på. Ellers håber I nyder dagen, og har nydt den her video, og så ses vi bare i min næste video. Tusind tak fordi I så med. Hej.